Det var det for dig. Okay, hvad? Ja. Jeg må dukke lyse. Nå, er hun ked af det? Nej. Nej. Hun sutter baba. Hun sutter, baba. Hun er godt nok sød. Okay, ja. Er hun ked af det? Hvorfor? Fordi Bare fordi? hun var gulvet. Faldt hun på gulvet? Ja. Ej, hvor var det synd. Har du så givet en ordentlig krammer? Nej. Nå. Okay. Kunne hun ikke have? Nå, du er sød skat. Okay, ikke mere. Sådan der. Gå ned. Ej. Au. Jeg siger au hovedet, hva'? Ej. Kom hen her. Nok. Au. Hvor lufter? Hvor sutter? Sådan en lufter. Hvor sutter? Ja. Nå. Det går ikke. Det går ikke. Og til sutter. Ah, okay.